Det næste, vi er nået til her i vores serie om logaritmer, det er til at se på, hvordan vi kan bruge logaritmerne til hjælp til at udregne nogle specielle tal. Okay. Det næste, vi skal se på her i vores serie om logaritmer, det er at se på, hvordan vi kan bruge vores definitioner til at udregne nogle af de tal, jeg har skrevet heroppe på tavlen. Så vores definitioner var heroppe, at hvis vi tog 10 og opløftede det logaritmen til x, så gav det x. Tager vi logaritmen til 10x, får vi også x. Og tilsvarende med den naturlige logaritme og Eulers tal. Hvis nu vi kigger heroppe på en gang, så bliver vi bedt om at udregne logaritmen til 10 opløftet i det tal heroppe. Jamen 10 opløftet i det tal heroppe, det kan vi jo kigge herover i vores skema, og så kan vi se, her står der jo netop logaritmen til 10 opløftet i et eller andet tal, og der står vi for tallet ned. Det vil med andre ord sige, at logaritmen til 10 opløftet i 1,234 giver 1,234. På samme måde her, så kan vi se på den næste. Der er vi stående her, logaritmen til 10 opløftet i tal x, giver tallet x. Så det vil sige, at det her giver altså 5,432. Hernede, der gør vi det tilsvarende for den naturlige logaritme. Så vi ser altså, at ln til e opløftet i tal x, det giver tallet selv. Så det vil sige, at det her giver altså 2,468. Og tilsvarende hernede, der har vi altså e opløftet i ln til tal x. Ja, det giver også tallet selv. Så vi får altså 8,642. Og hvis nu vi så kigger på de tal, som jeg har stående herover, så har vi fået en oplysning om her, at 10 opløftet i 3,543, det giver det her tal 3491,40. Den oplysning kan vi nu bruge til at finde ud af, hvad logaritmen til 3491,40 er. Fordi logaritmen til det her tal, det skulle være det tal, som 10 skal opløftes i, for at give det her. Men der er vi jo stående lige ovenover, at hvis jeg tager 10 og opløfter det i det tal, der står der, så får jeg det her tal. Ergo må logaritmen altså så være 3,543. Tilsvarende kan vi se det her nede med Eulers tal e. Hvis vi opløfter det i 5,856, ja, så får vi 349,324. Den oplysning kan jeg nu bruge til at finde ud af, hvad er logaritmen, den naturlige logaritme, til 349,324. Jamen altså, den naturlige logaritme til det her tal, det er jo det tal, som vi skal opløfte Eulers tal i, for at vi får det her. Men det står lige ovenover, at e opløftet 5,856 giver det her, så ergo må den naturlige logaritme til det her tal altså være 5,856.